Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Minecraft. Jeg synes, vi skal prøve det her Project Ozone Lite sammen. Det er en modpack, der ligger på Twitch Launcheren. Og vi vil prøve at lave en Sky Factory halvøjse udgave. Så hvis vi laver en ny bane her, så kalder vi den... Project Ozone Lite. Sådan der. På light. Ja, okay. Survival. Og så er det vigtigt, at I ændrer den her, hvis I vil spille med selv, til Garden of Glass, eller så får I en almindelig verden. Og så må I ikke slå cheats til, fordi det kan spillet ikke finde ud af. Så giver den der ting, i stedet for at du skal crafte dem selv. Så nu prøver vi at lave et spil her, så må I se, hvad I synes om den her modpack. Det er længe siden, jeg har optaget noget. Jeg har ikke rigtig været i humør til at optage eller streame så meget. Men nu prøver vi at komme tilbage til det her. Så må vi se, hvordan det går. Lad os lige tage det der væk. Det skal vi ikke bruge lige nu. Vi starter her på en lille bitte ø. Og der er ikke noget på den her ø. Der er ikke nogen træer. Men de der blokke dernede, Living Root, dem kan vi bruge til at lave om til træer. Så jeg ved ikke, hvor længe den her serie vil køre. Nu må vi se, hvor længe jeg har lyst til at spille det. Og om I har lyst til at se med. Der var en lille lag spike, fordi det er en stor, kompliceret verden. Sådan, så har vi fået lidt, jord her. Vi skal lige ned til det her living root, der er dernede. Fordi det skal vi bruge til at lave saplings. Så tager lige nogle af dem her væk først. Så kan vi se, så kan vi komme herned. Og op herned. Kan vi så tage den der? Den her kan vi godt tage. Så er det vigtigt, at vi fanger de her ting godt. Og vi fik 4 af de her living roots, som det dropper, når du ødelægger den blok. Og hvis du kombinerer dem, så får vi en sapling. Og det er simpelthen den måde, du får din første sapling på. Så lad os prøve at se, hvis vi planter den, så kan vi trykke den. Sådan. Det er jo et stort træ. Det er måske godt. Så vi kan komme... lad os lige gøre en ting først her, inden vi går i gang. Hvis vi skriver set home home her, så har vi sat home. Og hvis vi så skriver home, så bliver vi teleporteret her til. Det vil sige, hvis jeg hopper ud for eksempel, og så kører pil op, enter, så kommer vi herop igen. Så har vi jo veinminer her, så vi kan lige veinmine bare lige bladene, og så kan vi veinmine de her træer her. Sådan. Så har vi fået nogle ting. Så jeg tror lige, at... ikke dem der. Dem der skal vi lige lave om til sådan nogen. Og så skal jeg udvide den her platform lidt. Se, vi er... I kan se herovre. Vi er i Deep Ocean. Det ved jeg ikke, om jeg godt. Jeg ved faktisk ikke, om mobs de spawner her i Deep Ocean, eller om det kun er... Det kan vi vel finde ud af. Så jeg udvider lige den her. Jeg tror lige, jeg vil gøre det her et stykke tid, hvor vi... skal lige have den her væk. Hvor jeg vil plante nogle træer og se, om jeg kan få noget af det her op at stå. Så jeg prøver lige at spille lidt videre her. Det eneste, jeg vil gøre, det er at plante træer og trykke dem, og så udvide den her platform lidt. Så det vil jeg lige arbejde lidt på, og så kommer jeg tilbage til jer lige om lidt. Okay, så jeg får lavet lidt ting her. Jeg har lavet en platformgang, halløjser derud. Og den er mere end 24 blokke værd, fordi jeg håber på, at I så kan se, om der spawner nogle monster derude om natten. Jeg er ikke sikker på, at vi er den her Deep Ocean Biome. Jeg er ikke sikker på, at der spawner monster om natten i... Eller om der spawner monster i Deep Ocean. Så det vil jeg lige teste. Lad os lige se. Vi kan lige tage et træ mere her, mens vi venter. Jeg holder øje med uret heroppe. 17.45 står der lige nu. Og jeg mener, at natten den starter 18.30 eller sådan noget. Nu må vi se. Vi har en Tinker's Construct ø, der svæver derovre. Så det kan være, at vi bliver nødt til at relokere eller flytte derover. Jeg har bare lige lavet en kiste, puttet nogle af mine ting i. Og så må vi prøve at se, hvad der sker. Lige nu skal vi have flyttet det her vand. Så hvis vi laver nogle af de her bowls her, nogle skåle, så kan vi fylde dem her fra den her. Så skal vi lige passe på, at de ikke flyver væk. Sådan. Jeg ved ikke, hvorfor det smider dem ud, men nu har vi... What? De andre, de ligger herovre, eller hvad? Ja, nu har vi 4 af dem. Godt. Fordi når vi har dem, så kan vi nemlig lave... vi kan lave sådan nogle tønder. Og så kan vi putte vandet i dem. Og så slipper vi for, at vi skal have den der vandkilde. Nu stiller vi dem bare lige her. Vi skal lige holde øje med, om der spawner noget derude. Og så med dem her, kan vi nemlig putte vand i dem her. Og så har vi vandkilder her. Og det vil sige, så kan vi fjerne den her. Sådan der. Og så kan vi få alt det her væk og lukke de her huller, der er her. Sådan. Der er stadigvæk ikke spawnet noget derude. Det bekymrer mig en lille smule. Lad os lige putte det der væk. Der spawner noget derovre, tror jeg.
Jeg har ikke set nogen slimes derude, men jeg har heller ikke set noget derude. Det er ikke så godt. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke spawner noget. Det er vist noget med, at i Deep Ocean Biomes, der spawner der ikke monster. Jeg ved det ikke helt, men det må vi finde ud af. Vi prøver at kigge i questbogen her. Vi har en questbog. Og der er der den første quest, der skal vi bare sætte et kryds herover, og så får vi en diamant og en loot chest. Sådan. Og jeg tror, det første, vi skal bruge den her diamant til, det er at lave sådan en builder's wand. Fordi den er nemlig rigtig vigtig at have, og den er god at have. Og vi får også en fakkel. Den kan vi sætte derpå. Der kom et monster derude. Det er godt. Det kan være, vi skal lave et svær, faktisk. Og så se, om vi kan snakke med ham derude. Sådan. Men det er godt at se, at der rent faktisk spawnede noget herude. Heyo. Her creeper ven. Det kan være, han dropper en loot bag til os. Du skal helst ikke springe mine ting i luften. Yep. Nå. Au. Okay. Så må vi lige reparere det der. Sådan. Men det er godt at se, at der spawner ting herude. Fint nok. Så lad os prøve at se, hvad vi ellers skal i questen. Jeg ved ikke, hvad det der op der er. Er det mit home? Det ved jeg ikke. Nej, vi kommer herop. Okay. Jeg tror lige, jeg fjerner lidt af det her, og så bygger jeg lidt ud lidt mere. Og så skal vi prøve at kigge på, hvad vi ellers skal her i questbogen. Vi skal fælde nogle træer, og vi skal få fat i nogle æbler. Jeg har fået nogle, men jeg har spist dem. Og så skal vi lave noget cobblestone. Og den måde, vi får cobblestone på, det er, at du højreklikker bare på din jordblok. Jeg holder shift og højreklik nede nu. Og så står jeg bare og venter. Og så laver den de her pebbles her. Og så kan vi samle dem op. Sådan. Og så kan vi så lave dem om til cobblestone på den her måde. Så jeg vil lige arbejde lidt videre. Det kan godt være, at vi skal derover og kigge. Jeg ved ikke, om vi når det i dag. Men jeg skal have fat i nogle, æbler, for vi kan løse den der quest der. Og så skal vi også have lavet noget string, så vi skal nok lave en crook i virkeligheden. Så lige så lave nogle af dem. Hallo? Hvorfor kan jeg ikke? Nå, det er med pinde, det er rigtigt. Fejret, hvis man bruger blokke af træ i stedet for, altså hvis du bruger logs i stedet for planks, så kan du lave flere ting på en gang. Så hvis jeg gør sådan her for eksempel, så får jeg 16. I stedet for at jeg bruger sticks, skal vi prøve at slås med ham? Jeg har ikke noget mad. Det er nok lidt farligt. Det kan vi skubbe ham ud over. Sådan. Godt. Men det er godt at se, at de spawner. Så kom der sådan en der. Lad os prøve at bruge en crook på den. Sådan. Så får vi nemlig de her silkworms. Og de her silkworms, dem kan vi bruge til at plante på selve træet. Eller, det er ligegyldigt. Vi kan putte dem herinde i, og så kan vi simpelthen bare bruge dem der. Så kan vi koge dem, og så kan vi bruge dem som mad. Og så kan jeg spise dem, og så slipper jeg for at jeg skal spise de æbler, som jeg forsøger at skaffe. For øvrigt, hvis lyden er lidt anderledes, end den plejer, så er det fordi, at jeg bruger den mikrofon, jeg bruger, når jeg streamer. Det vil sige en mikrofon, der hænger foran mig, i stedet for at bruge min headset. Så lyden er lidt anderledes. Men det er simpelthen fordi, jeg har ikke lyst til at sidde med headset på. Man kommer til at skal lave en masse offline. Altså en masse ting, hvor jeg ikke optager. Så det har jeg faktisk ikke lyst til at gøre imens. Det kan være, vi skal... Prøv lige at vente. Hvis vi nu lige laver en økse her. Jeg har ikke nogen pinde. Så vi får 4, når vi gør sådan her. Hvis vi så gør sådan her. Og så vi laver en økse. Sådan. Og et svær. Jeg skulle lige til at sige, nu håber jeg ikke, han kommer og spiser mig. Nej. Hvor er han henne? Her. Kan du ikke lige falde død om? Tak. Han gav mig en loot bag. Fedt. Hvor er min økse henne? Den er der. 4. Jeg bruger min crook. Nej. Not like this. Sådan. Okay, lad os tage de der ting. Og så lad os fjerne de her to. Fordi så kan de spawne derude, men så kan de ikke komme hen til mig på nær skeletterne. Nu kan vi så tage de her, og så kan jeg spise dem. Det er ikke nok selvfølgelig, men det er en start. Så jeg vil udvide her, jeg vil få fjernet det her, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Vi skal også derover og kigge. Nå, lad os se, om vi kan få det sidste æble her. Faldt der ikke et æble ned? Det gjorde det åbenbart ikke. Okay, nu dør jeg snart af sult.
lige det der væk, men jeg har sat en ovn op herover. Så har vi kogt nogle af de der orme, og jeg er faktisk ved at lave noget kul her. Vi kan lige lave lidt mere. Sådan. Oh, der er et æble. Så har vi nemlig den der quest færdig. Vi skal også lave noget cobblestone. Det gør vi lige om lidt. Men nu har vi den her. Så får vi en loot chest. Den der kan vi ikke lave endnu. Barrels og clay kan vi ikke lave endnu. Floral fertilizer, den kan vi godt lave, men den får vi faktisk ikke noget for. Men vi kan godt lige løse den. Og der tager du bare en af de her living root, du fik, og laver om til floral fertilizer. Og så dukker den op her, men man får ikke noget for at gøre det. Det er bare for at løse den. Vi skal lave noget mere cobblestone, det kan jeg gøre. Så skal vi lave en drawer. Og vi skal lave vores tinkers ting. Og vi skal lave nogle wooden barrels, det har vi gjort, men vi skal lave noget clay, det vil sige, at vi skal lave noget sand, eller dust. Og så skal vi i gang med de her sieves her. Men jeg synes, at vi skal... lad os lige se, om vi kan få den her op. Jeg har sat nogle trapdoors i her, fordi så tænker jeg, så kan monsterne gå herhen, og så kan det være, at de bare vader ud over kanten. Jeg ved ikke, om det her det er nok. Det er ikke nok. Så tager vi lige en af dem der også. Så vi rent faktisk kan heale igen. Okay? Godt. Så lad os prøve at kigge, hvad vi har fået i dem her. Vi fik en af dem her. Vi fik flux duct. Okay. Det ved jeg ikke, om man skal bruge til noget lige nu. Og en growth crystal. Den er rar at have, når vi skal i gang med noget mystical agriculture og noget papir. Så okay, det var ikke fantastiske ting. Vi putter dem bare herind for nu. Så lad os se, om vi kan lave... vi skal lave noget string. Så hvis vi lige putter den der på, kan jeg egentlig... Nej, det hjælper ikke noget. Lad os prøve at se. Okay, sådan. Og hvor stort er det? Det er ikke et særligt stort træ, men det er okay. Vi tager nogle af de her silkworms og højreklikker på bladene. Boop. Og så vil I se, hvis jeg peger på dem her, så kan I se oppe i toppen, hvordan de begynder at blive infesteret. Altså, hvordan ormene de spreder sig til alle de her blade, der er her i. Og det går rimelig hurtigt. Det går hurtigere, end det plejer. Og når så bladet det er blevet helt færdigt, så kan du ødelægge det med en crook. Boop, og så får du string. Og det er så den måde, du laver senge og de her sieves, vi skal i gang med. Så jeg lader lige det her blive færdigt, lave noget string. Og så, så kommer vi tilbage. Så har jeg fået lavet lidt mere. Lad os prøve at se, hvor mange af dem her, vi kan lave. Vi skal bruge en stak. Sådan, nu har vi en stak af det der, og så burde vi have løst en quest. Den er der. Lad os få en loot chest. Og så skulle vi lave de her barrels og clay. Det gør vi lige om lidt. Og vi skulle lave en sieve og et string mesh. Okay? Så jeg har lavet det her. Jeg har lavet et stort træ og lavet det inficere. Lad os se, hvor mange af dem her vi kan få. Det var ikke så mange. Har vi flere af de her? Jeg kan ikke nå. No, det røg ud over. Lad os lige lave nogle flere af dem der. Nej, det er forkert. Kommer de bare ned af sig selv? Eller hvad sker der der? Hvorfor drysser der... hvorfor drysser der string ned? Det forstår jeg ikke. Nå. Vi skal heller ikke bruge så meget mere. Hvor meget har vi nu? String. Vi har masser af string. Så kan vi så lave et sieve ved at lave 9 string sammen. Sådan. Og så får vi de her sieves. Og heldigvis så stakker de nu. Lad os lige lave 9 af dem. Sådan. Og så skal vi bruge nogle af de her. Sådan. Og så skal vi nemlig lave de her sieves her. Og der skal vi bruge nogle flere pinde. Så lad os lave nogle flere pinde. Sådan. Og så lave dem der. Og der skal vi bruge 9 af dem her også. Sådan der. Whoop. Så får vi løst den der. Vi kan lige fælde det her træ, så det ikke står og fylder det hele. Væk med dig. Jeg tror ikke, det der op, det bliver til string. Jeg ved faktisk ikke engang, om det despawner. Hallo? Lige vent. Kan vi komme op og få fat i det måske? Det der, det er for øvrigt en Botania Flame. Jeg ved ikke, hvorfor den er der. Jeg tror, det er for at give dig en lille smule lys i starten, før du får din første torch. Men jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan man fjerner den. Nu tager vi bare lige det meste af det her væk. Det ser ikke ud, som om det despawner, så kan vi bare ødelægge det sådan der. Væk med dig. Det der, det kan vi lige tage væk senere. Jeg har også lavet mig en hakke her. Så kan vi lige samle det her op. Nu skal vi så... Nu fik vi lavet en quest til den her sieve og det her string mesh. Så lad os få en loot chest, sådan. En drawer, den kan vi godt lave. Så skal vi lave en kiste.
Og så skal vi have træ ovenover og nedenunder det. Sådan. Så får vi en drawer, og så burde vi også løse den quest. Måske? Yes. Sådan. Loot chest, claim, done. Så skal vi i gang med noget lava og noget flint mesh og sådan noget. Det kommer vi til. Men lad os lige kigge, hvad vi har fået af de her loot chests. En witch charm. En charm gør, at det monster, som charmen er, det vil sige, det her stadigvæk en witch charm, det gør, at hekser, de kan ikke se mig. Nature core, ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge til, hvad jeg kan forklare mig det. Og draconic core, det var en rigtig god quest reward. Dem kan vi nemlig bruge til at lave nogle seje ting senere hen. Så nu skal vi i gang med at sieve. Så lad os sætte dem her op. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sådan. Og så skal vi så sige ting igennem her. Men først så skal vi lige have de her string meshes sat i. Vi skal nemlig lave noget flint. Så hvis vi nu tager... Lad os lige komme af med noget af det her. Vi kan lige lave... Nu vi er her, så kan vi lige lave noget om det om til uld. Og så kan vi lave... Hallo? Sådan. Så kan vi lige lave en seng, så vi kan springe natten over. Indtil det bliver lidt senere. Og lige stille den der for nu, og så kan vi lige sove. Bare lige så der ikke spawner monster derude. Ført, jeg har også lavet nogle fakler. Hvis du trykker på F7, så kommer der sådan en overlay grid, hvor du kan se, hvor en monster kan spawne. Hvis krydset det er gul, så betyder det, at monster kan spawne der om natten. Hvis krydset det er rødt, så betyder det, at monster kan spawne der altid. Så nu sætter vi lige nogle fakler op sådan. Det derude, det må gerne være spawnable spaces. Det er helt fint. Så skal vi lave en hammer. Der skal vi bruge flere pinde. Vi har pinde herovre. Prøv lige at vente. Mit inventory er noget rod. Sådan. Hvis du holder space nede og klikker her, så flytter du alt, du har i det her inventory derop. Og hvis jeg holder space nede og klikker herop, så flytter jeg alt, hvad der er herned. Så du kan flytte hele dit inventory på den her måde. Lad os tage noget cobblestone og nogle pinde. Og så skal vi lige lave en af de her hammer. Jeg skal nok bruge nogle flere, men det er godt nok for nu. Og så gør vi lige sådan. Og så har vi nemlig den her Builder's Wand. Mm. Så kan vi hamre den ned. Så får vi grus. Og det kan jeg så sige herover. Og der kan du bruge alle sierne på en gang, hvis de har det samme mesh i sig. Så nu skal vi lige opgradere de her meshes, der er. Det er det her gitter dernede. Det skal vi opgradere til flint. Så hvis jeg shift højreklikker på et mesh, så kan jeg tage det ud igen. Så kan vi putte det her ind. Og så derind. Og så kan vi putte flint på den her måde. Og så putte det der i. Flint mesh. Og når vi så laver noget mere cobblestone om. Sådan. Til gravel. Og vi kører det igennem det her. Så får vi... Vi kører kun flint i det der. Der får vi kun flint, fordi det er et hvad hedder det... Et silk mesh. Det her er et flint mesh. Og det vil sige, at vi får andre ting end flint. Så nu begynder vi at få de her ore pieces her. Dem kan vi så... ikke den der. Dem her, dem har vi fire af. Så lægger du dem sammen, og så får du så en ore chunk. Og den kan du så smide ind i her. Og så kan vi smide nogle af dem her ind i. Sådan. Og så smelter den ned, og så får vi... så får vi jern ud af den der i det tilfælde. Så vi skal have opgraderet alle de her meshes, eller de fleste af dem i hvert fald, til flint. Når vi har gjort det, så skal vi så opgradere dem. Hvad er det der? Det var platinum. Og vi får også flint fra, hvis vi bruger et flint mesh, ligesom vi får det fra et string mesh. Hvis vi går herind og siger mesh, og vi kigger på den her. Lad os se, hvordan er det, vi gør heroppe sieve. Så hvis du siger igennem et string mesh, hvis du siger gravel, så kan du kun få flint. Dirt, der kan du få alle de der ting igennem et string mesh. Hvis du bruger sand, så får du kun cocoa og så videre og så videre. Hvis vi går over til den næste her. Sådan. Så hvis vi har opgraderet, det var så iron. Hvor er flint? Det er der. Flint. Her. Flint mesh. Hvis vi kører grus igennem, så kan vi få alle de her ting. Og sådan er de forskellige meshes. De giver forskellige ting. Og du kan få forskellige ting. Hvis du har et diamond mesh at køre igennem, så får du flere forskellige ting, og der er højere chance for det. Så hvis vi kigger på drop chance nederst her, så et bedre mesh du har, jo større chance har du for at få et eller andet. Så nu har vi en seng. Vi har fået nogle meshes sat op. Nu skal jeg til at lave en masse grus og køre igennem. Vi skal opgradere nogle af dem til flint og så videre. Så det vil jeg lige arbejde lidt på. Havde jeg ikke en... Se, nu har vi fået en jern også, på grund af det der.
Derinde har vi lavet dem. Og jeg har fået lavet mig noget mad, jeg kan spise her. Vi skal også have fundet ud af noget mad på et eller andet tidspunkt. Der skal jeg nok køre noget jord igennem. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jord jeg har. Men det kan vi nok snart gå i gang med at generere. Lad os prøve at se, om vi kan køre noget jord igennem. Nu har vi 8 af dem derovre tilbage. Jeg vil helst ikke bruge ret meget jord på det der. Sådan. Lad os prøve at køre dem igennem, og så se, om vi får noget godt, vi kan bruge her. Sådan. Sugarcane. Carrots. Det er en eller anden. You should try planting these in different ores and ore blocks. Okay. Ancient spores. Den kan jeg ikke huske, hvad gør. Sugarcane. Græs kan vi få nu. Cactus. Almindelige seeds, så kan vi få med acacia. Yes. Acacia. Pumpkins. Melons. Og det var det. Nu har vi fået acacia-træ. Og det vil sige, at vi får en anden slags træ at bygge med. Altså en anden farve at bygge med. Og det er godt. Lad os se, om vi kan få nogle af de her saplings. Faldt de ikke? Greb jeg ikke nogen af de der saplings? Det gør jeg måske ikke. Nå. Det var ikke så godt. Men jeg vil fortsætte lidt her. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay. Så er vi kommet lidt længere her. Inden vi laver det her clay, vi skal lave til en quest, så skal vi lige redde det her vand. Fordi jeg kan ikke tage vand ud af dem her uden en spand. Så jeg har kørt nogle flere ting igennem. Jeg er oppe på 4 af de her flint meshes. Jeg har smidt tingene her i efterhånden, som jeg har fået fat i dem. Vi har fået lidt gode ting. Her der er mere jern, der er lidt guld og så videre. Men jeg har kogt noget af det, så vi har 6 jern nu. Så lad os lige lave en af dem her. Sådan. Boop. Og så kan vi sætte den. Så kan vi nemlig tage vand ud af dem her, og så putte dem herover, hvor jeg bare lige har sat noget jord op. Sådan. Og der. Og så kan vi få vores første infinite water source her. Sådan. Og så synes jeg lige, vi kan lige gøre sådan her. Med en ho. Og så har jeg taget min sugarcane seed med. Det skal så ikke være på. Det har jeg lige glemt. Sådan. Nu kan vi plante den der. Og så har vi vores almindelige seeds, så dem kan vi bare lige plante her. Jeg tror ikke, vi kan trykke dem her. Nej, det kan vi ikke. Så det får bare lov til at stå der lidt. Det næste, vi skulle gøre, det var at lave det her, det her clay. Så hvis vi lige tager, hallo? Nå, jeg ramte den der. Hvis vi lige fylder 4 af dem her, så kan vi nemlig lave det der clay, vi skulle bruge. Jeg skal nok flytte dem her i virkeligheden over i nærheden af vandet, fordi det her løven frem og tilbage, det er ikke særlig praktisk. Men det kan vi gøre senere. Sådan. Hvis vi hamrer grus, vi hamrede sten før med den her hammer her. Når vi hamrer sten, så får vi grus. Når vi hamrer grus, så får vi sand. Og når vi hamrer sand, så får vi det her, der hedder dust. Og det her dust her, det skal vi bruge og putte i dem her. Og når vi gør det, så får vi ler. Boop. Og det skulle vi nemlig gøre til en af de her quests her. Der skulle vi lave det her klær og de her ler og de der barrels. Så lad os tage den og se. Så har vi fået løst den, og nu har vi 2 af de her loot chests. Lad os prøve at se, hvad vi får. Vyvern Core. Ultra Rare. Hvad kan vi bruge dem til? Energy Infuser. Dislocator. Jeg ved ikke, om vi kan bruge dem her til noget godt. Det er som om, hvordan crafter man dem? Fusion? Nej, det er ikke det, jeg vil. Recipe på den der. Okay, man skal lave det i et Fusion Crafting Table. Jamen, det kan være, vi kan bruge dem til noget fedt senere. Lad os lige putte dem væk. Og lad os se, hvad vi får i den anden her. Der fik vi en Ring of Experience. Den kan vi putte på heroppe i Baubles. Og så kan jeg shift. Hvad er det nu, jeg gør det? Jeg tror nok, jeg kan shift højreklik på den. Sådan. Og så putter den min XP ind i den ring. I kan se, at jeg tager det frem og tilbage ved shift højreklik. Så den er ikke så vild. Det er okay, hvis du ikke har et andet sted at opbevare dine ting. Så er det okay. Så. Med hensyn til mad, der går det jo ikke så godt. Så jeg tror, det vi gør, det er, hvis vi gemmer lige 3 af de her, så kan vi tage 3 æbler, tror jeg det er, og en sapling, yes, så kan vi lave et æbletræ, nemlig. Prøv at plante det her, og så kan vi lige få det til at vokse. Måske, dem her, de står nok i vejen i virkeligheden. Kom nu. Lad os lige flytte dem her, og så se, om vi kan få det der træ til at vokse. Kom så, lille træ. You can do it! Det kan være, de der blokke derovre, de er for tæt på. Før den der bedrock-blok, der er derovre, den er inde i midten af den der ø, vi så i starten. Så
Jeg prøver lige at sætte den der sapling herover. Sådan. Og så se, om det bliver bedre. For det kan godt være, at den ikke kan lide. Sådan. Ja. Her kan vi så plukke æblerne. Og den måde, som trykken fungerer i det her, det er, hvis du kan trykke, eller du kan løbe. Altså, når du løber rundt om et eller andet, så vokser tingene hurtigere. Og det vil sige, på et æbletræ, der kan du bare løbe rundt om det hele tiden. Og fordi de ikke skal op, det tager ikke så lang tid for dem at vokse, så kan du bare løbe rundt om æbletræet og plukke dem hele tiden. Så nu kommer vi ikke til at mangle æbler eller mad i hvert fald. Sådan. Og det kan vi bare blive ved med. Så det kan jeg gøre off cam. Nu har vi 20 æbler. Det var rigtig godt. Fik vi nogle flere quests løst. Den der har vi claimet. Extra life, det er ikke noget, vi kan gøre endnu. In storage, det kan vi heller ikke gøre endnu. Så skal vi i gang med Tinkers, og først når vi har lavet de der ting, den der har vi lavet Flint Mesh, så skal vi op til Iron Mesh. Det kan vi sådan set også godt gøre, og så skal vi i gang med at lave noget lava og sådan noget. Men det tror jeg, vi gør næste gang. Og så må vi fortsætte herfra. Så lad vi stoppe her for nu. Tusind tak, fordi I kiggede med. Hvis I kan lide videoen, så ved I, hvad I skal gøre. Pas rigtig godt på jer selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.